Min far kommer fra Randers, og deroppe, der var han yngste søn af en brødreflok på tre, hvor kornene, de var ganske, ganske jævne. Hans far var tømrer, og moren var hjemmegående, og de boede så i Randers. Og min far blev så tømrer også, for det gjorde man jo dengang. Der gik sønnen jo i farens fodspor. Og der skete der så også det, at hvad man gjorde dengang, det var, at man arbejdede om sommeren som håndværker. Og så var man så, læste man så på teknisk skole om aftenen, og via den vej, så blev han så bygningskonstruktør. Og det vil sige, da han var 18, der var han frisk og frejdet til at tage ud i den hvide verden, og det gjorde han så. Meget ambitiøs. Han rejste til København, blev optaget på Kunstakademiet dengang. Der var der en ret skrab adgangsprøve for at komme ind. Kom ind på Kunstakademiet og blev færdig der i starten af 40'erne, par 40. Han er født i 1916, så han var i midten af 20'erne. Og der blev han færdig og fik job hos professor Palle Sunsens tegnestue der. Og arbejdede der i et stykke tid, kom senere til Aalborg, var ved Aalborg Kommune en ganske kort periode, det kunne han ikke holde ud. Og kom så til Esbjerg, og årsagen til, at han overhovedet kom til Esbjerg, det var, at han havde nogle gode bekendte i København, i det, der hedder DAB, altså Dansk Almennyttigt Boligselskab, og de sagde, vi er i gang med noget over i Esbjerg, vi skal starte. Det, der senere blev Esbjerg Almennyttigt Boligselskab, og var det ikke en idé for dig at komme over og hjælpe det selskab i gang? Og det var jo i 44, han kom over sammen med min mor. Og det var så det første projekt, han faktisk kom i gang med. De boede i det, der hedder Nygårdsvej 45, tredje sal, øverst oppe. Dejlig lejlighed, tegnestue op på kvisten, eller rettere øverst op på loftsværelse. Og der sad han så og arbejdede flittigt. Han startede selv patent for sig selv. Så vidt jeg ved, stort set med det samme. Men det han gjorde der, det var altså kom godt i gang med Rørke Huse, som det hedder, for EAB, Esbjerg Almennyttigt Boligselskab. Og det er jo en fin, dejlig bebyggelse, der ligger ned til søen, det gamle teglværksø derude. Og bygget sådan i engelsk cottage-stil. Jeg tror, der er en 647 huset ude, og meget, meget attraktiv bebyggelse, også nu her, 50 år senere. Dengang, der var det jo en masse med materialrestriktioner, så der var store problemer med at få gennemført projektet, og man cyklede så nærmest rundt og skulle have fat i beton et sted, og skulle have fat i mursten et andet sted fra. Og jeg ved, at der var meget store problemer med at få fat på materialerne og få gennemført projektet i det hele taget. Det, der var vældig moderne i København, det var jo rækkehusbebyggelsen. Det at skabe nogle ordentlige boliger til den almindelige lejer, hvor der både var en forhave og en baghave, og der var fornuftige rumforhold, og der var simpelthen et pænt og ordentligt hus til den almindelige arbejder, der fik lys og luft, og det synes man jo virkelig, det var væsentligt, at der kom lys og luft ind til folk. Og som sagt, stadigvæk nu her, mange år efter, så er den jo utrolig attraktiv beliggende. Men det må godt nok have været svært at etablere et arkitektfirma under krigen. Jamen, det var det også. Det var svært, og der var ikke mange penge, det ved jeg, at det var der ikke. Det, der skete, det var så, at ret hurtigt så kom byggeri nummer to, og det er så det, der hedder Møllehuse, som ligger også i Østerbyen, altså ud mod jernbanelægget og ud mod kolonihavehusene ved Storegade. En rigtig vidunderlig bebyggelse, den er så faktisk gået skridtet endnu længere ud, fordi nu er det selvstændigt fritliggende enfamilieshuse, som ligger. Bevares små huse på små grunde, men vidunderligt beliggende og bynært på alle kanter. Og det blev så startet af nogle interesserede, socialt interesserede læger,
Og ret hurtigt kom det med som en del af det, der så er Esbjerg Almennyttige Boligselskab. Befandt han sig i nogle særlige konkurrencesituationer? Nej, jeg tror ikke, der var så frygtelig meget konkurrence. Altså dem, der var de store arkitekter før, det var jo Clausen, og det var Peters. Peters var der stadigvæk på det tidspunkt der. Det var en relativt lille by også jo, så man kendte hinanden. Og min far, eller rettere min familie og Peters, de kendte hinanden så godt, at fra Nygårdsvej 45, hvor vi boede de første år, en gang i midt i 50'erne, jeg tror det er en 54, der købte mine forældre en lunds af arkitekt Peters' ejendom nede i Frodesgade 110, og det blev så til Frodesgade 110A. Og det byggede de så der i midten af 50'erne et hus, hvor der var tegnestue på første salen, og så ellers bolig nedenunder. Og det ligger der stadigvæk, og det ligger faktisk også helt godt. Et relativt stort hus på en relativt lille grund. Der var som sagt det med Rørke Huse, der kommer Møllehuse, Fuglebakken, som ligger også ude i det, der hedder, nu hedder Pipkvarteret, og var langt, langt ude på landet. Det blev jo lavet af FDB, og arkitekt O. Andreasen var også med i det, så vidt jeg kan huske. Og det blev altså opført som et socialt filantropisk boligbyggelse derude. Og det var en ret stor bygelse faktisk. Så den kom også ret hurtigt. Og efterfølgende kom jo det, der blev min fars hovedværk, jo Sparensbergparken, jo som inden for boligbyggelsen, synes jeg, er et af de fornemmeste eksempler på boligbyggelse. Og den måde, som man bruger et terræn på, og den måde, som man viser, hvordan de forskellige hustyper ligger i terrænet. Og det tænker jeg ikke bare på i forhold til Esbjerg, men også i forhold til Danmark faktisk. Jeg synes, det er en meget fin bebyggelse. Det, der er ved den, det er jo, at dels bruger man terrænet til at understrege bebyggelsens karakter, og dermed også at understrege terrænet. Og dels så husene i sig selv er altså igen meget fine, små, stort set fritliggende huse, rækkehuse bevares, men med masser af plads i den nederste del, og det er så igen fordelt på to typer, hvor specielt det, der hedder kaninburene, jo er en meget fin rækkehuse, der kravler ned af terrænet og kravler op igen, og via den vej, der ser man bebyggelsens karakter, og man ser terrænets bevægelse. Øverst oppe, så har vi så de 7-8 etages høje huse, der jo virkelig ligger og knejser og kan ses viden om, og har en pragtfuld udsigt ud over det ganske Esbjerg. Men han kom i gang med at bygge det, der blev til Ise Bio, altså Ise Høj, som det hed dengang jo. En fin bebyggelse også jo. Og det var jo med daværende biografdirektør Krogsgaard, som jo også er navnkundt fra den tid jo. Hotel Esbjerg, også noget, det var jo noget, der blev bombet under krigen jo. Blev også etableret på det tidspunkt. Ja, det var højskolehjem. Højskolehjem, lige præcis, ja. Og der var en hel række gode eksempler på gode danske byggerier, hvor han lagde vægt på teglet og teglets udtryksmuligheder, men hvor alligevel der blev kombineret med nogle relief og nogle overflader i beton og i pus. Og jeg synes faktisk, det er nogle gode, solide danske byggelser, som er ikke epokegørende, men meget sympatiske på alle de kanter. Det har måske ikke betydet så meget for ham at altid at lave epokegørende byggeri. Nej, det har det ikke. Det har først og fremmest betydet noget for at få noget at lave. Fordi det var vigtigt jo, for der var en familie med også tre drenge plus min mor. Og det var vigtigt for mig at have noget at lave. Plus også, og ikke mindst, så var han umådelig ambitiøs. Alene det at rejse fra provinsbyen Randers til storstaden København, blev optaget på Kunstakademiet og kom videre den vej der, tage springet og blev nybygger, kan man sige, over i Esbjerg der i midten af 40'erne eller under krigens tid der.
det vidner jo om, at der var et, at der var en virketræ, der var en lyst til at komme ud og markere sig. Også et sted, hvor der var plads til at plads som arkitekt til at få nogle opgaver, og det var der altså. Der var en del opgaver. Og der var så meget at lave, at der var ikke tid til at tænke på, om man skulle andre steder hen i verden. Nej, det var det ikke. Nej, det var Esbjerg. Han havde ambitioner om at være byens arkitekt, og det synes jeg også nok hans senere forløb viste, at han var, altså han blev byens arkitekt i en periode i hvert fald. Er det et begreb, man opererer med som arkitekt? Byens arkitekt? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Altså nu synes jeg, man kan gøre det her i Esbjerg, fordi der har været nogle stykker, der har været nogle gode arkitekter, og jeg synes, min far var i den periode, han repræsenterede i den lange periode fra 44 til 80, hvor han døde jo, at jeg synes, han virkelig havde gode opgaver, og både inden for det sociale byggeri, altså boligbyggeriet, inden for det offentlige og inden for det private, hvor han selv gik ind og byggede. Fordi det var det, der skete på et tidspunkt også jo. Det var, at en gang imellem var der jo huller i opgaverne jo. Altså det var jo ikke idet lykke det hele jo. Og det var med sådan nogle stykker, der gik sammen. Og efterhånden så kendte han jo en hel del mennesker blandt byens spidser også jo. Og for eksempel sammen med murmester Skærbæk og advokatfirmaet Tusen og Bødker og direktør Hassen fra Vestjysk Rør og Sanitetslærer, det byggede de skoleparken, som er jo et utroligt flot eksempel på en monumental bebyggelse, der ligger i den østlige del af Esbjerg også jo. De gik ind nogle stykker og byggede Britannia på et tidspunkt også. De gik også ind og byggede Strandbio, blev også etableret inden for den samme periode i 60'erne. Og det var en utrolig produktiv periode med, jeg synes, mange, mange gode og fine byggerier. Hvor nu for eksempel Strandbio, som har jo en meget fin form, og den har stadigvæk en fin form, selvom den nu har fået en helt anden anvendelse som bolighus. Ja, hvordan har han fået ideen til den specielle form? Jeg ved det faktisk ikke. Fordi den er noget specielt, det har jeg fuldstændig ret i. Men den optager jo på glimrende vis jo de forskellige retninger ned fra rundkørslen og Strandbysvinget med buen om bagved jo, og så både Hjertingvej og Gamle Vardevej. Og det er jo en meget god måde at lave en bygningsform, som er bredest midt på, når man laver en biograf. Og fordi det er jo der, de fleste mennesker, de sidder bedst jo. De færreste skal sidde forrest, og det er også begrænset mange, der kan sidde bagerst og få øje på filmen, hvis man sidder på de bagerste rækker. Og der var det så, jeg var meget med min far der på det tidspunkt der, og var netop nede i Strandbio, hvor vi kravlede rundt og kiggede på de der gigantiske, fantastiske jernbetonkonstruktioner, som jo blev bygget op på alle lederkanter. Enormt flot. Enormt smukt var det. Men det er måske usædvanligt at have en biografsal, der har den form? Ja, det er det, ja. Det er det, ja. Og det er også usædvanligt at have en biograf, en provinsbiograf, som er så stor. For det var virkelig en stor, flot biograf dengang. Altså, min far, han er jo en stor fan af Arne Jacobsen og hele funktionalismen og SAS-huset, og han var en meget stor perfektionist. Det skulle være tip-top i orden. Og det vil sige, at han stillede meget store krav til sig selv. Arbejde som en gal. Mange gange tegnede faktisk hele projektet op. Og det vil sige, det at lave det rigtige hus med den rigtige detalje og den rigtige finish, det var meget væsentligt. Så det hele det blev gennemtegnet. Og det vil sige, at han stillede også meget store krav også til sine håndværkere, hvilket gav store konflikter mange gange, men også aftvang fin respekt fra forskellige mennesker. Oscar Nielsen havde han jo utrolig mange byggerier med, og de havde et fint forhold, hvor man respekterede hinandens kompetencer og arbejdsområder. Så han gik måske op i også gardiner, tæpper, stolebetræk osv.? Ja,
Lige præcis, og det var det, som nogle arkitekter gjorde dengang, det var, at man lavede, man havde en total opfattelse af, hvordan ens, og det var så arkitektens projekt skulle være, bygherren var måske sådan mindre betydningsfuld, i den forstand i hvert fald. Og det vil sige, total indretning, farver, tekstiler, gardiner, lamper, lyssætning, møbler, alt blev simpelthen købt ind op. Fik lige præcis sin rigtige sted. Og det, der skete med Britannia, det var det jo, at man fik jo en meget kendt direktør, Jens Petersen, fra København over, og fik ham i gang, og selve hotellet gennem mange år kørte dårligt. Der skulle penge til, simpelthen. Og det var som om, at byen ikke var moden til at have et hotel af den karakter, fordi standarden også madmæssigt var, og vinmæssigt og betjeningsmæssigt var på et meget, meget højt niveau. Og så det var et dyrt bekendtskab for interessenterne dengang. Men det har måske netop været interessenternes ambition at tilføre Esbjerg så høj kvalitet. Det var det lige præcis. Det var netop det, der var meningen med. Det var, at Esbjerg skulle ind og markere sig fra ikke alene at være et fiskersted, men altså også at have et hotel af høj national karakter. Og det er så både arkitektonisk, indretningsmæssigt, madmæssigt og betjeningsmæssigt. Og det lykkedes at skabe rammerne, men det var altså et tungt rent økonomisk. Og til sidst solgte de det til anden side, og så er det kørt videre. Med stor succes siden der. Jeg synes, det er utroligt flot stadigvæk. Og jeg synes, det er fornøjelse at se. Nu udvider man jo nu her med Darmensens projekt der, og det er en fornøjelse at se, at øjensynligt så kører man videre i den samme stil. Man respekterer huset og stedets karakter og bygger videre på den måde. Jeg synes, det ser fint ud. Så man bevarer det originale design? Det ser sådan ud, ja. Ikke noget med at pakke ind i noget nyt? Ikke noget med at pakke ind i aluminiumskassetter eller stålkonstruktioner eller lave et eller andet ekspressiv nutidig arkitektur, der skal fortælle noget om lige der. Jeg synes, man underordner sig stedets karakter, og det synes jeg, man gør på glimrende vis. Det er måske fristende at give det en ny klædedragt, der skal fortælle noget om nutiden. Men det ser altså ud til, at mange af de huse der fra dengang, de kan altså bevare den arkitektoniske standard. Den var så høj, at den stadigvæk rækker langt herind i år 2000-tallet. Og det er jo en fornøjelse. Tilsvarende kan man se nogle af de andre byggerier, som han lavede jo. Et af dem var jo det daværende centralbibliotek oppe i Nørregade, det der senere blev til Esbjerg Museum, eller del af Esbjerg Museum, og det kan man også se, det holder jo pænt jo. Stramme, enkle linjer, man kan se, hvad der har været, man kan se, hvor etagen er, man kan se, hvad der er de lette glaspartier. Og det er bygget på en sådan måde, så man kan se, at tegloverfladen, det er en beklædning. Altså, den har ikke en bærende konstruktiv betydning. Den har en dekorativ betydning. Det er altså et betonhus, der er inde bagved. Og det er jo en fin måde at både respektere det traditionelle tegl, men også fortælle det her. Ærligt sige, det her, det er altså ikke et teglstenshus, det her. Det er ikke et eller andet, det er ikke andet simili af tidligere tiders bygskik. Men din far har jo også arbejdet med renovering af huset. Jeg tænker for eksempel på Handelsbankens gamle hus på torvet. Det blev jo lavet fuldkomment om. Det må vi nok sige, når man sådan ser gamle tegninger fra dengang, så har det jo ændret totalt karakter. Både det hus og Blikfeldt faktisk lige over på det modsatte hjørne, som det hedder Blikfeldt, det er nu Fona, eller er det nok Fona, det hedder, har jo totalt ændret karakter for at være sådan et lille pænt købstadshus, og så er det blevet til et, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, sådan et modernistisk hus i en slags funkistil. Men der var man ikke langt spyttet dengang. Der byggede man simpelthen det, som man synes, der skulle til for at få det til at fremtræde som et moderne hus. For det var virkelig et markant gammelt hus. Det var et markant gammelt hus, ja. Der hvor med Handelsbanken lå.
Ja, og det er fuldstændig vigtigt. Alt er pakket ind af pus og scener og etageforøgelser på forskellige facader. Så der er ikke meget tilbage i det, nej. Men så har han jo også renoveret, der hvor Esbjerg Mælkeforsyning lå, der har han også renoveret et ældre hus og sat sådan nogle røde... Ja, nogle teglformer sten faktisk, der blev sat på der, ja. Og jeg synes også, det er en fin måde at gøre det på. Også netop at bruge teglet som en dekoration, som man kan se. Det er ikke noget, der skal bære på nogen måde, det er en dekoration. Fordi de samme teglelementer kom jo op på Isebio. Der kommer også sådan nogle teglelementer op. Det er så senere bygget om på forskellige facader. Men jeg synes, det er en god måde at anvende tegl på, en moderne måde, som det var dengang. Der var en konkurrence om, at man skulle lave det nye administrationsbygning, som det hed. Det hed ikke Rådhus, nemlig. Ikke i starten, hvad det fald. Administrationsbygning. Og man valgte altså det projekt der, og fik det gennemført. Og det vil jeg også nok sige, det er jo et fornemt eksempel på en kontormaskine med dejlige materialer, dejlige overflader, fine detaljer, fine rumforløb, lækre snedkerarbejder er der jo. Der er jo Van Gogh, altså det mørke Van Gogh træ bruges jo på masser af områder. Der er forskellige mønstermurværk, som man kan se. Der var en byrådssal, som ganske vist var lidt mørk i det, men fyldt med gode møbler, Børn Mogensens møbler, hvis jeg husker ret. Fine paneler alle vejen, foran en byggeri. Det havde så også bare det problem, at det spejlbassin, som der var nede i atriet, altså det er jo en karibibyggelse med hul i midten, kan man sige, og der skulle så være, eller var der oprindeligt et spejlbassin, der skulle reflektere og give nogle bevægelser inde i rummene via bølger og fortælle noget om lyset og fortælle noget om dagens gang i det hele taget. Men det kunne altså ikke holde tæt, som den ene ting, plus også, at der kom alger, og relativt hurtigt, så blev man enige om at tømme bassinet, og så lægge de der sten ud, som der var der i søsten, som der var der i mange år. Og heldigvis, kan man sige, nu her, der blev det jo overdækket med, jeg synes, på en meget fornem måde, med man inddrager atriet, og får det til at være byens rum, kan man sige, der kan bruges til alle mulige mærkelige formål. Men der er jo også sket en anden stor forandring med det oprindelige byggeri. Ja, det var jo også. Der blev jo. Der var jo problemet, at de meget dyre konstruktioner, de viste sig, altså der var, jeg tror, det var galvanisk tæring, der var mellem tombakpladerne og så nogle af vindueskonstruktionerne, som jo i sin tid blev lavet på Frichs fabrikker i Randers. Og det var det bedste af det bedste dengang. Man brugte den teknologi og viden, man havde. Og det viste sig, altså, det var ikke helt godt. Så der var altså nogle plader, der kunne falde ned. Og på et tidspunkt, så beslutter man så, også i lyset af energikriser, at få det hele pakket ind i aluminium, hvor stadigvæk sporene efter den meget markante stakitvirkning, som det var, at de stadigvæk er markeret, men med om så sige, et negativt udtryk, altså at markeringen går ind i facaderæk, i stedet for at det strider ud, som den gjorde før. Plus der så også blev ændret farve, og det blev lys, og blev en rigtig gennemført kontormaskine, hvor der skulle produceres kontorydelser af forskellige art. Hvad synes du selv om den forandring? Jeg må sige, at jeg havde noget, en del med at gøre på et tidspunkt, så jeg har et medansvar. Men jeg vil sige det på den måde, at med den viden, jeg har i dag, så skulle det nok ikke have været gjort på den facon. Vi arbejdede, da vi rodede med det i sin tid, med at få sat søjler udenpå igen, som altså stadigvæk bibeholdt den meget markante virkning af søjlerækken, men det var der desværre ikke råd til. Så jeg må sige, dybest og inderst inde, så vil jeg sige, at det er synd, at det ikke er der, som det var dengang. Jamen, kunne det have ladet sig gøre? Jamen, så skulle man have skilt det hele ad, og så sat ny beklædning på, og det blev ikke anset for at være realistisk dengang. Du nævnte noget, der hed tombakplader. Hvad er det? Ja, jeg ved simpelthen dårligt nok, hvad det er, men det er altså en bestemt legering af kår og messing og altså
det mørke metal, som har altså nogle særlig gode egenskaber. Og det var meningen, at det skulle være et virkelig gedint hus. Det blev jo kaldt guldslotte på et tidspunkt, dengang det var helt nyt, jo, fordi det var jo vældig fint, og det var ikke patineret på nogen måde. Jo. Men jeg tror faktisk, at byen efterhånden kom til at holde godt af det. Altså, man synes, det var vældig fornemt i start. Det kan jeg tydeligt huske. Jeg har jo altid troet, at det var kov, det var blevet belagt med, men det er altså noget andet. Det er inden for samme genre, men altså lige præcis den præcise legering, det ved jeg ikke. Men der var altså som sagt problemer med de forskellige materialesammensætninger, der gav galvanisering og rustdannelse. Det var ikke materiale i sig selv, Nej, det var samspillet mellem materialerne. Det var det konstruktive i det, ja. Og så kan man være klog bagefter og sige, at hvis man har valgt ren kov, så var det måske ikke sket. Det er muligt, ja. Det er muligt. Men man må sige, altså, jeg ved, at der blev skyet nogle anstrengelser for at lave det på den rigtige måde. Bruge de rigtige leverandører, bruge de rigtige materialer. Man gjorde, hvad man kunne, og lidt til. Det rakte så altså, desværre ikke. Nåede din far oplevede det? Nej, det gjorde han faktisk ikke, fordi der skete jo det, at efterhånden så blev han en ældre herre jo. Og han ville så trække sig tilbage lige så stille og roligt. Og i 1978 kom jeg ind i firmaet sammen med min kollega, Hugo Grøntsoft Thomasen. Og vi købte så firmaet simpelthen af min far. Og et par år efter, i 1980, der skete det så det, at i forbindelse med, at de byggede, min mor og ham byggede et sommerhus lige uden for Nice, på en pragtfuld grund med fin udsigt ud over markerne og dalene, at da det jo næsten var færdigt, så det var et hus i forskudte planer. Der var ikke sat et rækværk op endnu. Så en nat, da han skulle på toilettet, så faldt han ud over rækværket der og ned på flisegulvet. Og fik kranienbrud, blev kørt på hospitalet i Nice og døde så en uge efter dernede i 1980, i september 80. Så det var sådan en brat død, hvor man jo godt kunne have ondt ham. Et betydeligt længere liv, fordi han var jo en livsnyder, jo virkelig stor livsnyder. Han kunne lide Frankrig, han var nærmest frankofil, kunne lide Frankrig, kunne lide fransk mad, franske vine, talte glimrende fransk selv, så min mor og ham, de gik til fransk temmelig meget, og var vældig engageret i Frankrig og livsstilen dernede i Provence. Min mor ville så ikke bo dernede mere, og så hun solgte så ret hurtigt til en englænder, og det var så slut på den del af historien. Jamen, hvor gammel blev han? Han blev jo 64. Og var altså lige klar til at starte på sit otium. Altså han og min mor, de havde virkelig talt langt og længe om det, og de havde også overvejet at købe en husbåd på et tidspunkt og tage ud på de europæiske kanaler, og så bo der jo, men det blev så ikke til noget, og det tror jeg nok, det var min mor, der kastede en bremse i, fordi min far, han er vældig livlig og vældig entusiastisk, men nogle gange så gik det bare en meget vidt løft, altså havde nogle idéer, nogle det, man kan kalde fix-idéer, så min mor var så den sunde fornuft, hun var så drivankeret, der holdt lidt igen. Hun var ingeniør, så det var måske meget godt. Det var så to vidt forskellige typer. Den snusfornuftige ingeniørtype, og så den mere vidtløftige kunstneriske type. Min mor var jo en af de første, der blev civilingeniør i kemi, som helt ung der jo. Og undervejs så fik hun børn, så hun valgte så at være hjemme hos os og passe os, mens min far var ham, der plejede sin karriere og virkelig gjorde det godt, fordi han vidste, han var sikker på, at hjemmefronten, opdragelsen af børnene, også tre drenge der, at det var i de bedste hænder. Som arkitekt, så får man en opgave, og bygherren stiller opgaven, at bygningen skal rumme det og det, og den skal have de og de kvaliteter, og der er oftest er der selvfølgelig også en økonomi, der er hægtet op på jo. Og der er det så jo ens generelle sociale
hvad skal man sige, og humanistiske baggrund, der fortæller en noget om, hvilken vej man skal gå. Plus også selvfølgelig jo, at der inden for arkitekturen er det jo mode, der er tendenser, der er svingninger, og der tager man så udgangspunkt i tiden og laver det, som man mener er den rigtige ting til de mennesker, som skal bo der. Men personerne som sådan, det tror jeg ikke, han har tænkt meget på, fordi han var jo, på det tidspunkt var han jo rykket fra arbejderklassen til at være i det liberale erhverv, hvor han jo havde store bygsager og var en anden type mennesker. Så han havde ikke meget, altså min far havde ikke meget at gøre med arbejder som sådan. Han respekterede den gode håndværker utrolig meget. Den håndværker og håndværksmesteren, som han mødte ude på pladsen. Dem, der var gode til det. Dem, der var ikke så gode til det, der tror nok, de synes, at han var en arrogant, højrød type. Det er meget, meget overvist om. Det har jeg hørt i hvert fald fra flere sider. Men generelt en stor respekt for ham, der vil opnå det ypperste. Og nogle gange så næsten koster, hvad det vil. Hvad var din fars inspirationskilde? Det var, hvad der foregik i København. Helt klart. Han havde et meget tæt forhold til københavnske arkitekter og vidste meget om i det hele taget, hvad der foregik i København. Og det inspirerede på passende vis. Man kan sige, der er sådan en lang periode, hvor han var inden for den samme genre. Altså man kan sige, Britannia, Isebio, Centralbiblioteket, det daværende Centralbibliotek, og nogle private byggerier, som han lavede for sig selv, de er alle sammen bygget på den samme façon, hvor man har gavlen ude i siden, og så har man et vandret murbånd, og så nogle elementer ind imellem, og de elementer med vinduer i, de kan så være lette, altså af træ, eller de kan være af træ og noget beton, som man faktisk har nede på Britannia. Så det var sådan det samme tema, der blev dyrket og blev raffineret og blev bearbejdet. Så var det også sådan, at han rejste jo tog ud og se, hvad der foregik ude i Europa. Det tror jeg var en god inspiration til ham. Og der var det jo i det hele taget, når vi var ude og rejse privat, altså om sommeren til Frankrig eller Italien, hvor der var henne til Jugoslavien. Der sad han jo arbejde samtidig med. Han havde sådan en lille blok med, eller rettet en lille tegnebord med, hvor der var en blok på, og så en blyant og en lille bitte hånd, en lille bitte hovedlineal og vinkel. Og det sad han simpelthen og tegnede. Så selv når der var ferie, så var der altså så var der arbejdsiver. Han er svært ved at ingenting at lave. Hvorfor tror du, det var sådan? Jeg ved ikke. Altså, han havde en vældig ambition om at være god. Altså, det var en perfektionisme i ham, at tingene skulle være i orden. Og så havde han altså en restløshed i, at når man først var i gang med noget, og processen var gennemløbet, og målet var nået, jamen, så skulle der ske noget nyt. Så var det et nyt projekt, der skulle i gang. Og det holdt ham op i det der, at der var det der, hvad skal man sige, det der kick, kan man næsten kalde det, jo ved at den nye opgave, de nye udfordringer, de nye problemer, for det der var masser af problemer mange gange. En del af perioden, der var det jo sådan, at der var jo der var høje renter, der var høj konjunktur, var der også jo, der var ikke til at få folk, der var en stor vandring fra land til by. Så der manglede murer, der manglede tømrer, der manglede uddannede håndværkere. Så der kom alle mulige folk ind udefra. Og det var altså, det betød nogle gange, at der var sådan nogle forfærdelige problemer med byggeskader og tidsplaner, der ikke holdt, økonomi, der gik i stykker. Og når man læser nogle af de gamle referater, så kan jeg sige, at der altså virkelig har været problemer. Konkurser var der også undervejs jo. Så det var jo en entreprenant periode der i 60'erne og 70'erne, der hvor der virkelig var gang i Danmark jo, hvor hele Danmark jo næsten blev bygget op jo. Men også hele det administrative apparat i forbindelse med kommunesammenlægningen, det blev jo voldsomt forøget jo. Der blev bygget børnehaver, der blev bygget institutioner, ældre institutioner af enhver art.
Og det er så det, vi nu går her i disse år her og reparerer lidt på forskellige façon. Måske der er nogle badeværelser, der er blevet for små, så dem, der skal pleje de ældre, de ikke kan være der. Og det er den slags ting, vi gør det. Vi reparerer på nu her, eller ændrer på. Men ellers, som udgangspunkt, så er samfundet jo stort set, det er jo stort set afsluttet, opbygget, kan man sige. Da det gik allerbedst, hvor mange ansatte var der i din fars firma? Som jeg husker, perioden nede i Frohusgade, det er jo i grunden en tegnestue, der ikke var større end rummet, som vi sidder i her. Jo. Der sad der en 3-4 mand. En af de folk, som var der gennem meget lang tid, det var arkitekt Niels Lahn, som var en glimrende fyr, glimrende arkitekt på alle de kanter. Ham arbejdede han sammen med i mange, mange år, og han gik så senere hen og fik sin egen praksis og havde en fin praksis der. Hugo Grøntoft Thomasen var også en af dem, der var de unge, friske drenge der, der kunne komme ind og virkelig kunne tage fra og havde fin indsigt i konstruktion og hvad der foregik. Og der var i det hele taget var der en vældig udveksling også af arbejdsydelser mellem hinanden. Altså, min far arbejdede sammen med nogle af de andre gode arkitekter i byen, Flavs de Rasmussen for eksempel, og Knud Thomsen jo. Og sådan var der. Der var et godt spinatbed af gode arkitekter, gode opgaver. Der var nok til alle, kan man sige, dengang der. Men der var også noget, der hedder økonomi og administration. Havde han tid til det også? Nej, det havde han ikke, og det var så det, der foregik om aftenen og i weekenden, jo, mange gange, hvor der skulle administreres, jo, og hvor der skulle skrives byggemøde og referater. Jo, og, for eksempel så havde han jo han skrev på sin IBM skrivemaskine 695C, som hed dengang, det, altså en af de allerførste IBM skrivemaskiner, og det gik rasende stærkt, for han var virkelig ekvilibrist på tasterne. Og tilsvarende en Otner regnemaskine, en svinger, som det hed jo, hvor man virkelig kunne svinge og dreje taster. Og det var jo, altså, det var flot at se, når det virkelig der blev regnet tal ud, og det var så ikke kun honorar, der blev regnet ud på den svinger der. Det så godt ud. Det var sent i seng og tidligt op, og weekenden, de blev også brugt, som sagt, og ferien blev brugt jo. Og det slider jo på en person også, jo. Fordi samtidig så skal de erhvervsmæssige interesser også plejes, og det er jo blandt andet via selskaber på forskellige personer. Jo. Så i vores hjem, der var der en udpræget selskabsliv også, jo, hvor folk kom og spiste. Og det, der var et fint liv der på det selskabelige. Hvilke byggerier din far sætter du selv størst pris på? Jeg synes faktisk, Spangsøparken, synes jeg, det er det flotteste. Jeg synes, det er sådan det mest helstøbte, fordi det også, jeg synes også, det er det sværeste af den, fordi det indeholder så mange elementer, både noget landskabs og forskellige bygningsformer, og forskellige bygnings, altså med højder og drøjder og forskellige materialer, og alligevel så er det kædet sammen på fremragende vis. Jeg synes faktisk, det er et af de flotteste byggerier. Han tager jo også for øvrigt jo lufthavnen i sin tid også. Jo. Den blev også lavet, også i den, hvad skal man sige, periode, hvor han byggede meget for det offentlige. Hvor Ribe Amtsgaard jo også kom ind i de der 70'er. Så det var sådan en vældig produktiv periode. Og det gjorde så, at der selvfølgelig var et honoraroverskud. Og på et tidspunkt så købte han et stykke jord sammen med landsretssagfører Hans Bøtger, som var hans gode ven. Og de købte så et stykke jord herude i Jersing, det aller yderste stykke jord faktisk i Esbjerg Kommune, altså inden for byzonen i hvert fald, og det ligger ude bagved herude. Og der lavede man så en samlebyggelse med en ekstrem håndfast servitutdækning på. Alt skulle være lige præcis på en ganske bestemt måde, og det betyder så, at det generelle indtryk er utroligt fint og harmonisk og flot. Det er 60- og 70'er arkitektur. Flat, de lange linjer, de lange stræk, store udhæng. Det er glas, der adskiller
taget fra selve facaden, så man opnår svævende virkninger. Det er mure, der står adskilt fra hinanden, og jeg synes faktisk, det er et meget, meget, meget fint bebyggelse derude, som også et rent landskab, plantemæssigt er blevet bakket op rigtig godt. Dengang var der jo udsigt ud over Hubugt, og det er der jo så overhovedet ikke mere jo. Og det er en skam, men dem, der bor derude nu her, mine forældre flyttede ind i 72, dem, der bor derude nu her, de har formået på fin vis at bevare bebyggelsens karakter. Var han inspireret af andre kunstarter? Ja, det var han. Altså, han kunne vældig godt lide Frankrig. Hele livsfilosofien om det at være fransk. Nok som kontrast til hans perfektionisme med hensyn til at gøre tingene fuldstændig færdige. Han lærte sig selv at spille klaver og fik en fin indsigt, stor indsigt faktisk i malerkunsten, eller i hele taget, skulptur og maleri i almindelighed, og fik en meget fin indsigt i det, og kunne rådgive forskellige folk om at købe de forskellige ting til deres byggerier med stor succes. Hvad tror du, din far gerne vil huskes for? Først og fremmest at være en god arkitekt. Det har jeg hørt ham sige her til. Det var vigtigt for ham, at eftermælet, det ville være i orden, at den vare, der blev lavet, det hus, der blev bygget, at det var det bedst muligt, der blev bygget med de muligheder, der nu var på det tidspunkt der. Det var væsentligt for ham, at han lavede et førsteklasses produkt. Det har han sagt mange gange. Så det, man kan sige, det kræver noget, at dem, der overtager bebyggelserne, det kræver jo, at de har gejsten, at de har forståelsen for, hvad er det grund, som vi har, hvad er det for noget, som vi har fået i opgave, i arv, kan vi sige, at det viderefører. Og der kan jeg måske lige vende tilbage til Esbjerg Rådhus, hvor man jo har en ejendomsforvaltning, som jeg synes på meget, meget fin vis og med indføling har formået at forstå, hvad det er for et hus, man har fået med inventar også. Inventar er utrolig vigtigt, og for det bevarer det på meget, meget fin vis, vil jeg sige. Så der er ros til de mennesker der, der forstår den slags ting der. Jeg synes også, man skal tænke på, at Rådhuset, som det er, det er jo en helhed jo. Altså, den fylder en karré fra Politigården så op til Torvegade. Og i den ene del, der er der jo, altså ned mod Politigården, der er der jo en parkeringsplads, der er muromkranset. Så har man så selve Rådhusdelen, som jo ligger utroligt præcist på sin bastion, altså sin granitbastion, der rager ud på begge sider. Og foran mod øst, altså over mod Torvegade, så har man så selve forpladsen, hvor man har den meget fine skulptur der, bølgen. Plus også, at en markant og pompøs række træer, allétræer, der afgrænser rådhuset over mod Frodesgade. Og det synes jeg, helheden synes jeg er rigtig god.